jeg pisser på dem. Deres orlov og deres barns første sygedag. Forpulet normalliv. Som om det var det største, man kunne opnå her i livet. Dovenskab og kedsomhed. Men nogen må da for helvede bringe nogle ofre og se til, at vi overhovedet har en kultur. Og når de er ude af alle bedene i baghaven i Bagsværd, når alle deres jordbærplanter står lige, så får de cancer. Store, forgrenede metastaser. Du må ikke gå. Jeg kan ikke være alene. Du kunne ikke engang give mig en søn i et fag. Hvis han var kommet, så havde jeg kunnet ham indenfor. Han ville efterstræbe mig tronen, det er klart. Og jeg ville kæmpe med ham, så han var stærk nok, og så ville jeg give ham. Selvfølgelig vil jeg det. Selvfølgelig kan jeg det. Mine egne gener i en håbefuld begyndelse. Men det nægter du mig også. Du vil ikke lægge krop til min lykke. Det har du aftalt med din livmor. Alle de millioner af sædceller. Mine små optimistiske kin, du lader dem bare omkomme i din krop. Din krop er en massegrav. Har du tænkt over det? Og nu tillader du dig kraftedme os at gå. Jeg mener, det er fantastisk, men du tror, du bare sådan kan tillade dig. Du går. Du bryder aftalen. Det var det eneste, du ikke måtte. Vi boede i en lille lejlighed. Vi spiste blå tomater. Vi kunne se munden over kanalerne om aftenen, når vi kom hjem fra akademiet. Der lå vi, og vi lovede hinanden, at vi aldrig ville gå. Du sagde, at du var min elskede. Det var dig, der lærte mig den slags ord. Jeg ved det godt. Jeg har mindre at være en svampen på loftet. En farlig skabelse, ikke Haraldsgaard, han havde en dårlig dag. Men jeg har ingenting mod dig. Lidt snot, lidt skidt, en dråbe, sur urin. Bliv her. Pas på mig. Du er den eneste, der giver mening. Du er det eneste levende, jeg har. Jeg vil betale dig. Jeg har ikke betalt dig. Jeg er det lille baby. Jeg duer ikke til at være alene. Jeg går til grunde.